Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der vil jeg vise hvordan det er at være på Snowminds kursus. I dag der skal vi op og stå lidt på ski, og vi skal forberede os til vores allersidste dag ved træning, før vi starter vores eksamensperiode. I dag der skal vi øve de sidste ting på plov, korte sving og selvfølgelig lange sving. Og så skal vi også øve og undervise hinanden. Vi øver også at snakke meget tysk, når vi er på de her kurser, fordi at det er selvfølgelig en del af det at være instruktør her i Østrig. Jeg håber, I vil følge med på en dag på kurset her i Kaprun i Østrig. Som I kan se, så har vi jo en fantastisk udsigt her fra vores altan her på morgenstunden, hvor det er oppe på Kitzsteinhorn, vi står på ski og øver. Det første lille trick, jeg vil vise her på morgenstunden, det er altså, at vi hver morgen smager vores egen madpakke. Der har vi købt noget brød og lidt forskellige pålæg, æbler. Det gør, at man sparer rigtig mange penge op på bjerget, og man kan altså lave en rigtig lækker madpakke, hvis bare man gider. Men vi tager afsted her, kan jeg så lige hurtigt få sådan en what's in my bag, hvad har jeg i tasken, og man skal op og lave træning her. Vi har selvfølgelig hjelm med, så har vi vores handsker. I tasken der har vi madpakken, høretelefoner til bussen, vand, halsedisser, eller klavær. Der har vi lige et æble herinde, skibriller, oplader, lommetørklæder. Der har vi nogle solbriller og et kamera til at filme med. Så er vi altså kommet op på bjerget her, som I kan se. Hver eneste morgen, der tager vi bussen op til den første lift, og så tager vi altså op og finder vores ski op på bjerget, op i Intersport Oberschneider. Det betyder altså, at vi ikke behøver at have vores ski og støvler med i bussen om morgenen. Så det er rent luksus, man kan have det heroppe. Som I kan se her bag mig, så ligger det, der hedder Alpincenter. Det er der, hvor vi mødes hver dag med vores træner, før vi er ude at træne. Og så står vi altså bare på ski for at lære en masse, indtil der er frokost. Efter frokost, der får vi også bare stået en masse på ski. Short terms, I would say. Nah, short terms could use some of the gold plan. Long terms is your good thing. Yeah, I'd say. I want the bad thing. No. Does he look like a skier besides that? Yeah, where are your hands when we went skiing? Yeah. You're especially good. The reason we never talked about that is because we're only new to skiing, basically. But I can't just ski around all the time like this. So sometimes I do have to go back. When I'm here, this Alpinist farmhouse, I'm in the middle. Then I can go forward, and I build it up, come back down. Så har vi fået spist lidt frokost, hvor før frokost der fik vi lidt flug og lidt short turns, og så fik vi også lavet lidt long turns. Ja, herefter frokost så står den på flugstøjen igen, så det skal nok blive godt. Hej, jeg hedder William, og jeg vil gerne sige, at Toms gruppe det er den bedste. Hej, jeg hedder William, jeg er 10 meter, og jeg har set på Frejen nu, og jeg kan sige, at han er den bedste, vi har på kurset. Nu har vi stået på ski hele dagen, og så gruppen her, vi er gruppen med Tom. Han følger os lige ned hele vejen ned til midterstationen, hvor vi lige tager et sidste freerun her, inden vi skal på afterski. Så er vi kommet hjem fra afterski. Det har været en helt perfekt dag. Vi har fundet aftensmad på hotellet, Hotel Victoria. Tusind tak fordi I har set med. Det her det var altså en dag på kursus sammen med Snowminds
for at blive skiinstruktør. Hej.